Känns det? Ja, men det føles det føles surrealistisk og fantastisk og som en kæmpe ære. Hvad betyder det her priset for dig og for filmen? Altså vi har jo, vi jeg tror at det betyder at vi har at den mission vi har haft om at fortælle en historie som for nogen måske vil være udfordrende, at den ligesom at den rammer rent. Altså at den rammer noget i de mennesker der ser den. Hvad enten det er en publikum eller en jury. Og det er for mig fuldstændig essentielt, fordi jeg er af den overbevisning, at som fortæller, så vil jeg gerne have et publikum, og jeg vil gerne have nogle mennesker, der reflekterer over min film, og det håber jeg, at den her pris kan være med til at fremme. Ja. Jeg ved, at du har bare nogle dage i Göteborg under festivalen i år. Kan du fortælle mig noget om din oplevelse af festivalen her i år? Jamen det er jo en fantastisk festival på den måde, at det er en legeplads, hvor idéer og hvor der bliver sparet idéer og man deler idéer. Det er ligesom den ene side, og så er det en ret unik markedsplads for nordiske film, selvom der kommer film her fra hele verden. Så er det sådan en cornerstone, synes jeg, i sådan de nordiske landes marked. Og man kan sige, det er også en indikator på, hvilke film, der kommer til at vække genklang. Tusind tak. Det er fint, ikke? Tillykke igen. Tak. Fantastisk.